1. april udkommer bogen Vildspor, som forfatterne Martin Baumgaard og Karin Hede står bag. Vi møder Karin Hede 3 centrale steder i Randers, steder som alle har en tilknytning til bogens handling. Den krimihistorie, som vi har lavet, den tager udgangspunkt i trafikdrab. Og baggrunden er, at der på et tidspunkt her i Randers var en hel del trafikdrab, hvor folk efterfølgende blev dømt meget, meget mildt, synes mange. Og det er jo simpelthen fordi, det er jo ikke et drab med fortsæt. Til daglig er Karin Hede journalist på Randers Amtsavis, og ideen til bogen er der også inspireret af hendes kendskab til byen. Det var noget, der rent faktisk foregik her i Randers, altså hvor der var flere meget tragiske tilfælde af både en familie, der blev kørt ihjel, og en mor, der blev kørt ihjel af folk, som var påvirket af enten alkohol eller stoffer. Og da deres retssager så kom for, og de fik nogle meget lave straffe, hvad man jo typisk gør, det var noget, folk snakkede meget om. Vildspor er forfatterparets anden bog, og hvis der bliver tale om endnu en bog, vil Karin Hede ikke afvise, at kulissen igen vil være Randers. Altså desværre så er der jo faktisk også en hel del kriminalsager i byen sådan med mellemrum. Faktisk tror jeg, altså på det tidspunkt, hvor vores bog foregår midt i 90'erne, var der mere, i hvert fald mere fokus på nogle af de ting, der foregik. Men altså, det er jo en stor by, og der er mange indbyggere, og det vil sige, at der er jo så også kriminalsager indimellem.